Lad mig først byde velkommen til Claus Højer, som kom herop. Claus, du er egentlig socialantropolog og tog en master i Afrikastudier, kandidatgrad i antropologi, en Ph.D. i medicinsk etik og blev adjunkt i sundhedstjenesteforskning og senere lektor i organisationsanalyse på Institut for, for Folkesundhed. Det lyder som om, det her er en mand, der ikke har den fjerneste anelse om, hvad det er, han foretager sig. Det der kan beskyde sine interesser, indrømmer jeg gerne. Men det gør han, og det kan vi jo se lige om lidt, for der kan vi se, hvad det er, du forsker med som eliteforsker, og i øvrigt også som modtager DFF-midler. Værsgo, du har 7 minutter. Ja, tusind tak for det. Tak for invitationen til at komme her. Og nu rykker vi altså lidt over i... Der var en klikker. Det var godt. Det var den, jeg lige lidt efter. Nu rykker vi over i det mere samfundsvidenskabelige og humanistiske del af Forskningsrådets virke. Og jeg skal tale om et projekt, som hedder Krop og Person, hvor vi undersøgte, hvad vil det sige at udveksle dele af sin krop med andre? Altså, det gjorde vi ud fra sådan en grundlæggende nysgerrighed. En nysgerrighed på, hvad udvekslinger af kroppen, sæddonation, blod, hud, organer, anatomisk dissektion, hvordan interagerer det med vores opfattelse af en person, og dermed også med vores idéer om rettigheder og pligter i det her samfund. Jeg kan her kun præsentere en lille del af vores fund. Jeg tager nogle eksempler over fra det, der handler om organer og dissektion, og det gør jeg for at illustrere sådan en nysgerrig og spørgende tilgang, hvad den har at byde på. Det er nu også, vil jeg indrømme, i den lidt dystre ende af projektet. Fordi det handler jo om det, man kan give, når nogen dør. Og vi skal alle sammen dø. Og det har vi sådan set altid skulle. Men det har ikke altid været det samme, for vi tilskriver døden meget forskellig betydning over tid. Både teknologiske og socialpolitiske forandringer betyder, at vi har stadfæstet døden med forskellige teknologier. Vi dør på forskellige måder, og vi dør også forskellige steder. For eksempel er døden gradvist rykket fra hjemmene og ind i institutionerne. Og det betyder, at institutionerne har fået den opgave at forvalte den døde krop. Og finde ud af, hvordan kan vi bruge den døde krop på en legitim måde. Og vi har en lang interesse i at bruge den døde krop. Siden 1600-tallet har vi indsamlet døde kroppe og brugt dem til at træne lægerne i anatomisk dissektion. Det har altid også været kontroversielt, og det har det været af flere forskellige grunde. I starten brugte man faktisk de henrettedes kroppe til anatomisk dissektion. Det var en grusom straf. Den mest grusomme straf, man kunne få, blandt andet fordi man blev udelukket fra paradis, når ens krop var splittet op, og man ikke kunne genopstå som en hel person. Over årene op, når vi kom op i 1800-tallet, så opstod der et behov for flere kroppe, end hvad henrettelserne kunne levere. Og i for eksempel England og USA opstod der direkte et marked for døde kroppe. Og hvis I er der, så I ser de gamle kirkegårde, så ser I høje mure omkring de riges kirkegårde. De kunne nemlig beskytte deres lig, mens gravtyverier var de fattiges problem. I Danmark fik vi faktisk aldrig rigtig det problem. Det var, fordi vi var forudseende, kunne man sige. Allerede i 1700-tallet fik vi en lov, der gav de fattiges kroppe til lægestanden. Det betyder nu ikke, at det ikke var en enorm ydmygelse at blive gjort til middel for andre og miste sin adgang til paradis. Så i løbet af det 20. århundrede, så kommer der en stadig stigende efterspørgsel på døde kroppe, men nu på grund af transplantationsteknologi. Det handler om organer, selvfølgelig, men faktisk også om hud, om hornhinder, om knogler. Og en af de ting, som vi undersøgte i det her projekt, det var, hvorfor er det, at al den etiske diskussion handler om organer, når for eksempel knogler er en meget, meget, meget mere almindelig form for donation og transplantation. Men det er simpelthen ikke så meget det, jeg vil tale om i dag. I stedet for vil jeg fokusere på, hvordan organdonation har været med til at forandre synet på det at bruge den døde krop. Og det er faktisk meget bemærkelsesværdigt, hvor hurtigt det er sket. Da vi var i midten af 90'erne, havde under 30% af danskerne et positivt syn på organdonation. I dag er det i vores undersøgelser også over 90. Det er noget af en udvikling. Problemet er selvfølgelig, at det kan vende igen. Vi er ikke for enden af historien.
Og derfor har vi brug for grundforskning, der spørger til, hvad driver egentlig udviklingen? Hvad er det, der gør donation legitimt? Fordi med den viden kan vi bedre skabe et bæredygtigt system. Et system, hvor folk er med. Og det gør vi ved ikke bare at spørge, hvordan får vi flere organer, men ved at spørge, hvordan bliver det meningsfuldt at donere og at modtage organer? Hvad er det for nogle resonemanger, folk gør sig? Hvordan tænker de om døden, for eksempel? Og jeg kan ikke fortælle alt om det. Det er jo et stort emne. Men jeg kan sige, at ved at tage udgangspunkt i den her nysgerrighed. Hvad gør kropslige donationer for folk? Så kom vi frem til at kunne stille en hel række nye spørgsmål. Ikke om abstrakte principper som altruisme og alt sådan noget, men hvornår er det, at folk synes, at det er en god ting at donere deres krop? Og vi blev mærke i, at folk som Lasse her begyndte at tale om donation på en måde, der virkelig forbandt det med mening. Det er jo fantastisk, at det kan lade sig gøre, siger han. Tænk på kontrasten til 1700-tallets torturkammer her. Men vi lod også mærke til, at folk som Bennett siger her, direkte begyndt at tale om at ønske at dø på en måde, hvor kroppen kunne blive brugt. Jeg ville da allerhelst have, at jeg døde på en måde, hvor det kunne hjælpe andre i forhold til, altså bare sådan at dø almindeligt, og så kunne ligge der i graven og rådne op. Og jeg skal sige, at der blev talt rigtig meget om orme, og blive spist af orme, som lige præcis det, man ikke vil. Så døden er for mange mennesker ikke længere den her overgang til paradis, men forbundet med den form for meningsløst forfald, der kan modgås gennem donation. Og det gav anledning til også at spørge på en ny måde i spørgeskemaundersøgelser, hvor vi nu kunne se, at hele 86% direkte sagde, at de kunne lide ideen om, at deres krop blev brugt efter døden. Og kun 6% sagde, at de så donation som et ubehageligt offer. Så det at blive brugt er altså en måde at sikre sig en form for efterliv. Til gengæld, for at det kan være meningsfuldt, så var det virkelig vigtigt for folk, at det var et frivilligt valg. Så flertallet ville faktisk hellere have et system, der gjorde det obligatorisk at registrere sin holdning, end det, som ellers hedder formodet samtykke, hvor man, ligesom vi gjorde i gamle dage, høster de fattiges kroppe. Så til vores store overraskelse opdagede vi faktisk også, når vi interviewede folk, at mange af dem, der ellers arbejdede aktivt for donationssagen, gik virkelig ind for det. De sagde, at hvis vi får en lov om formodet samtykke, så registrerer jeg et opt-out. Men det vil jeg sige, at jeg ser ikke nogen modsætning mellem grundforskning og anvendt forskning som sådan. Al grundforskning skal kunne anvendes. Men det handler om, hvem der stiller spørgsmålene. Og sørger for, at de spørgsmål er drevet af en videnskabelig nysgerrighed. Og de sker og bliver stillet ud fra en position, som tænker i samfundets samlede interesser og ikke enkelt interesser. I 1700-tallet så bad man havde den kongelige monark ofte også en forsker ansat. Det kaldte man en alkemist, og de havde fået spørgsmålet af kongen. Du skal lære at lave guld. Det var et dårligt spørgsmål. Kongen kunne ikke stille et godt spørgsmål. Det handler om at stille forskeren, stille dem, der rent faktisk kan udvikle nye spørgsmål, fri til at forfølge dem. Med den opfordring takker jeg for opmærksomheden. Er det helt fri forskning, når formålet helt tydeligvis med det, du laver, er at få os alle sammen til mere villigt at afgive vores organer til jer forskere? Så har jeg virkelig været en dårlig formidler. Hvis du har fået indtryk af, at jeg prøver at få dig til at donere dine organer, så har jeg været en dårlig formidler. Det beklager jeg. Jeg skulle have været på kursus som journalist. Fordi det, jeg prøver at fortælle, er, at vi skal undersøge ikke bare, hvordan får vi flere organer, men vi skal undersøge, hvordan får vi skabt et legitimt system, som har opbakning i befolkningen. Mm. Og hvis vi bliver for hissige i vores jagt på for mange organer, risikerer vi faktisk at få færre. Ja. Fordi vi undergraver legitimiteten. Det der med at skabe meningsfuldhed omkring at overdrage ens krop til et formål efter døden. Har det noget at gøre med, at vi er blevet mindre religiøse? Jeg tænker, så handler det om, at skal man godt bruge kroppen til noget fornuftigt her på jorden? Det gør det helt klart for rigtig mange mennesker.
Der er også kommet nogle andre idéer om, hvad der egentlig sker med kroppen, og idéer om kontrol og sikre sig et efterliv, at være aktiv i sit, altså du skal være aktiv hele livet, og nu kan du så også sende dine organer på sådan en eftergivende, efterdøden mission, hvor de er ude og arbejde aktivt i samfundet. Der er mange forskellige typer af motivation. Men noget af det, vi faktisk fandt ud af, var også, at de forestillinger, der meget er i donationsmiljøet om, at religion altid er en hindring for at donere, faktisk heller ikke passer. Fordi de er en del, altså religiøse mennesker er en del af samme samfund i dag, og en del af de samme forandringer. Og de bruger så deres pligt over for Gud, over for det troende fællesskab, også som en begrundelse for at donere. Ja. Så det er en bredere refortolkning af, hvad døden er for et punkt. Og så hvis du går tilbage, hvis du ser på middelalderen, og det er noget af det, vi kan med grundforskning, er jo også, at vi kan bruge for eksempel historiske kontraster til at blive mere opmærksom på det specifikke i det, der sker i dag. Hvis du ser på middelalderen, så handlede det jo enormt meget om, at efterlivet blev sikret ved, at hele kroppen kunne genopstå. Og det havde vi rester af op igennem historien. Den findes ikke. Mm. Den forestilling heller ikke blandt ret mange religiøse. Tror du, man kan lave sådan en fremskrivning? Bare et hurtigt, lynhurtigt kort spørgsmål til sidst, som vi plejer at sige i fjernsynet. Altså sådan en fremskrivning, hvor det der, du taler om middelalderen, hvor vi forsøgte både som levende og som døde at beholde vores kroppe så meget som muligt og undgå at afgive den, fordi det var jo, den skulle komme i helt stand et andet sted hen. Ikke? Kan man så frem, hvor det så ikke længere er tilfældet, kan man så fremskrive til om 50 eller 100 år, så må det så logisk være sådan, at det er gået endnu mere i opløsning, at vi fuldstændig overgiver vores kroppe til noget andet end os selv. Måske allerede fra starten af, måske allerede fra fødslen, at vi allerede der er med på, at vores kroppe bliver overgivet til noget andet, og der er planer for det. Det tror jeg ikke. Jeg tror, at vi bliver ved med at tilskrive kroppen betydning på alle mulige måder, som gør det væsentligt for os at finde ud af, hvornår bestemte dele. Og det var en del af hele det andet projekt, som jeg sagde, at vi ikke kunne finde ud af. Ja. Men jeg tror, at vi får en anden idé om noget om at være distribueret som person. Og det er i forhold til data. Hvor vi i øjeblikket har meget en agenda om, hvordan et individ skal holde styr på alle sine egne data om sig selv. Ja. Og der tror jeg, at der får vi nogle nye idéer at tænke om, hvad der er en person, og hvem der skal holde styr på det. På det, vi ved om os selv. Ja, det er fascinerende. Ja. Okay. Og data er mit næste projekt. Og det vil jeg gerne tale med jer om. Men tusind tak for det. Giv ham en stor hånd. Godt.